I Actas er vores vigtigste ressource vores medarbejdere. Og derfor har vi indført det, vi kalder en trivselsuge, hvor vi har fokus på trivsel og sundhed, særligt i løbet af ugen på individuelt niveau. Det betyder, at vi i løbet af ugen har webinars om blandt andet søvn, kalender. Vi laver noget gymnastik i løbet af dagen, som kører via Teams. Og så er vi ude at spille paddle efter arbejde for dem, der har lyst til det. Jeg synes, det er fantastisk, at man hos Actas i den her uge her både sætter fokus på, at mennesket har mulighed for at få en personlig samtale igennem de her sundhedssamtaler. Derover så forsøger man også at lave nogle initiativer, som rammer alle. Det kan både være i foredrag med omkring søvn, eller hvordan kan man egentlig tilrettelægge sin arbejdsdag, mindske forstyrrelser, skabe noget tid til fokustid eller fordybelsestid. Og derudover så er der også mulighed for nogle andre sociale arrangementer, som jo også er vigtigt, at man trives godt på sin arbejdsplads, så man går glad på arbejde. Og det kan man mærke både som menneske, men også som medarbejder.